alle sammen, og velkommen til den her video. I dag så skal vi bare spille KP, altså. Og videoen kommer til at være så langt over nat. Jeg skal spille med en af mine venner bagefter. Så, ja. Kom nu ind for helvede. Godt. Jeg skal lige hurtigt lave noget setup. Pis. Wits. Godt. Og bare rolig. Jeg har altså... bodywork til. Men det er bare dem, der ikke har, så hvis jeg joiner, så får jeg det alligevel ikke på. I se, jeg har hjelm og det hele. Jeg er ikke sådan en, der ikke har nogen mods, altså. Nej, vent, hvad? Han har sgu da bodywork ham der. Og så kunne jeg godt have taget det på. Ui. Jeg har aldrig kørt i regn på den her bane. Prøv at se, han har bodywork. Og lige se, om jeg kan følge med ham. Tror jeg godt, jeg kan. Nej. Hold da gift. Det var nok en dårlig linje, det der. Øj, det var rigtig dårlig linje. Hold da kæft, hvor jeg... Okay, jeg tror, jeg skifter den. Den er ikke særlig god. Spag min så nej, det kommer ikke til at ske. Mølsen. Ja, jeg tror, vi tager Mølsen. Min 60. Nu kan I se, hvad jeg har, sagde jeg. Så ja, jeg har også... Så er det her på, det er fordi det fedeste. Ja, jeg kan godt lide det her. Og så skal vi lige... Jeg prøver mange lille hjelme, jeg har. Dragter her. Ja, jeg beholder bare den her dragt på, tænker jeg. Fuck, jeg gør så det regnvejr. Okay, fint. Nu så kører vi bare lige lidt i det. Når min ven ringer, bliver jeg nødt til at gå. Så. Nu kører jeg bare lige realistiske linjer. Og det var måske lige lovligt optimistisk det der. Jeg glemte lige det. Det var måske lige lovligt meget curb. Der skulle jeg lige have været op på curben. Det var måske også for tidligt at træde hen. Det var det.
Det var faktisk en okay linje, det der. Måske skulle varme sig lidt tidligere hårdere. Nej, men ja, senere. Senere hårdere. Det var faktisk en god linje. Godt sving. Fuck, det var godt det der. Jeg håber, at jeg ikke kuttede banen der, så min tid ikke tæller. Det var fint, det der svingers. Det er også på væggen. 1, 5, 2. Ej, hvor var det godt det der. Prøv at se meget hentet. Det var sådan 3/10 det der, tror jeg. Måske lidt mere. Fuck, hvor er det godt det der. Fire tiendedel. Ej, hvor var det dårligt. Så tabte jeg lige det hele. Jeg tror, jeg kommer til at vinde nu. Ja, prøv at se her. Meget tidligere på gassen. Kom så, kom så, kom så. Det var også godt det der. Ja, der kuttede den. Shit, man, jeg fik hentet noget der. Her. Fuld speeder, fuld speeder. Jeg ved ikke, om jeg har hentet. Om jeg har hentet. Jeg har tabt, ja. Hold da kæft. Ej, hvor tabt meget der. 1, 4, 5. Ej, det var lort. Ja, tak. Nej! Lort, mand. Der tabte jeg nok lige et sekund. Men det kan jeg måske hente her. Jeg håber, den omgang tæller. Kom så. Det her sving, det er så svært at næle. Ja tak, ja tak, ja tak.
Ja, tak. Nu kører jeg 1-3, tror jeg. 1-3-6. Okay, jeg tænker, jeg stopper videoen her, fordi ellers bliver den lidt for lang. Så tak for at I så med på den her lille KP-video.